Tycho Brahe levede i overgangsperioden mellem middelalder og renæssancen. Tycho Brahe blev født i 1546 i Knudstorp i Skåne og tilhørte en meget magtfuld familie i Danmark. Han boede ved hans farbror og hans kone, da de ikke kunne få nogen børn, og derfor fik de Brahe. Han studerede egentlig jura på Universitetet i København, men fik hurtigt en anden interesse for astronomi, og han blev især betaget af stjernerne. Astronomi var ikke velset på denne tid for en adelig, og derfor observerede han i al hemmelighed stjernerne om natten. Da Tycho endelig fik samlet mod til sig om at stå ved sin interesse for astronomi, var det kun hans nærmeste familie, der støttede ham. Kirken i middelalderen var den største magt, og mange turde derfor ikke sætte sig op imod Bibelen og den nuværende geocentriske verdensbillede. Det var det samme verdensbillede, som havde hersket i mange år. Denne verdensopfattelse er designet af Ptolemæus, hvor jorden er i centrum af hele universet. Udenom kredser alle de andre planeter i deres perfekte cirkulære baner i hver deres sfære. Denne yderste cirkel bestod af stjernerne, som man forestillede sig var klistret fast på en skal, som omsluttede universet. Alt længere ude end månen var uforanderligt. Dette var kirkens ideelle verdensbillede, da det stemte overens med Bibelen og dens fortælling omkring jorden. Da Tycho blev voksen nok til at starte for sig selv, flyttede og rejste han meget rundt i verden. Men da han bliver kendt for sine offentliggørelser omkring Stella Nova, tilbyder Frederik II ham øen Hven. Her bygger han først observatoriet Oranienborg. Senere udvides denne til Stjerneborg. Det var her han boede, indtil han flygtede fra Danmark til Prag i 1597. Brahe beviste, at universet og stjernerne ikke var uforanderlige, og han forandrede derfor opfattelsen af universet. Dermed kunne verdensbilledet med de påklistrede og faste positioner af stjernerne ikke passe. Han beviste dette den 11. november 1572 om natten, da han så en ny stjerne på himlen. Han kaldte denne Stella Nova for den nye stjerne, men i dag ved vi, at det han i virkeligheden så var en supernova, det vil sige en stjerne, der er på vej til at uddø. Da Brahe så den nye stjerne på himlen, tænkte han straks på stjernen over Betlehem, da den var så lysende og klar som den venligt sindede Jupiter. Gud måtte altså have skabt den nye stjerne af en grund. Han prøvede at få hans observationer flettet sammen med hans religion. På Tychos tid var man også meget optaget af at få sige fremtiden ud fra stjernerne, kaldt astrologi, altså læren om stjernerne. Derfor begyndte Brahe at fortolke på Stella Novas lys. Efter Jupiters rigdom og ære gik stjernen over til at ligne Mars, hvilket for Tycho betød en ulykkesvarsel. Næst mindede den om Saturn og fortsatte med at varsle død, sorg og hårde tider. Selvom Brahe frygtede, at disse observationer skulle være sande, offentliggjorde han dem. Dog uden for mange detaljer, da han ikke var sikker på, om sådanne forudsigelser passede. Han var også bange for, at man ville anklage ham for, at han bildte sig ind, at han kendte Guds uransagelige veje. Da Brahe efter 8 år i 1580 så endnu et tegn på, at verdensrummet efter månen ikke var uforanderligt, var det i form af en komet, der viste sig på himlen mellem den 25. november til den 13. december. Denne komet tolkede han igen udseendet på, da han mente, at det var endnu et tegn fra Gud. Efter disse opdagelser gik Brahe i gang med at undersøge, om Bibelens ord var forkert, og at jorden virkelig var i centrum. Brahe ville ikke stille sig tilfreds med tidligere astronomers arbejde, da han indså, hvor upræcist hans forfædre havde gjort deres arbejde. For at være sikker på, at målingerne var helt præcise, startede han forfra med målingerne af stjernerne. Han smed altså alle bøgerne med tidligere observationer ud og besluttede sig for at starte helt fra bunden. Han var bekendt med flere forskellige verdensbilleder. Det geocentriske med jorden i centrum, som Aristoteles havde udarbejdet, og som var accepteret af kirken, og det heliocentriske med solen i centrum, udarbejdet af Copernicus. Brahe satte sig for at finde ud af, hvem der havde ret. Hvis solen skulle være i centrum, måtte jorden cirkulere rundt om solen. Det ville skabe en parallakse, som burde være muligt at måle fra jorden. Parallakse er, når man ser den samme genstand fra forskellige sider, i dette tilfælde af en stjerne. Man vil få forskellig baggrund afhængigt af, hvor man ser stjernen fra. Hans målinger var præcise, men bare ikke præcise nok. Han kunne simpelthen ikke måle så små vinkler med hans instrumenter, selvom de var uhyre præcise for hans tid.
Ud fra dette konkluderede han, at siden han ikke kunne måle parallaksen, må det være fordi, at der ikke var nogen. Hans konklusion var derpå, at jorden måtte være i centrum af universet. På baggrund af hans observationer af Stella Nova og den nye komet, skabte Brahe det tykoniske system, altså et kompromis mellem kirken og Bibelens mening og Kopernikus. Det endelige resultat var dette. Jorden er igen i centrum. Rundt om jorden bevæger månen sig i en cirkulær bane. Solen bevæger sig også rundt om jorden i sin egen bane. Alle de andre kendte planeter cirkulerer rundt om solen. På denne måde forener Brahe Bibelens og Kopernikus verdensbilleder til ét. Tycho Brahe adskilte sig markant fra tidligere naturfilosofer, da han systematisk observerede stjernerne objektivt og indtil regelmæssigheder viste sig. Han forstod, at man selv måtte undersøge himlen med egne øjne i stedet for at stole på gamle overleveringer, og på grund af dette lagde han en af grundstenene til moderne videnskab. Hans instrumenter var meget præcise, og hans måling af stjerner var 10-20 gange mere nøjagtige end tidligere målinger, og han byggede selv over 30 forskellige instrumenter. Med hans instrumenter kan man sige, at han nåede grænsen for, hvad man kunne observere med det synlige øje. Desværre gik alle hans instrumenter til grunden sammen med Stjernebogen. Dog overdrog han alle hans målinger til Kepler, som han betroede at færdiggøre sit verdensbillede, da han til sin død stod ved, at jorden var i centrum af universet.